Okay. Hej alle sammen og velkommen til... Vi prøver lige igen. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så skal vi lave en vi styler outfits, hvor vi så vælger et stykke tøj, som skal være det samme, og så skal vi så sætte det sammen, og så skal vi finde ud af, hvem der vinder. Og vi gjorde også det her i går, men så var der ikke lyd på videoen. Det var i forgårs. Var det? Nej, det var sgu ikke. Nej. Vi gjorde det i søndags. Sikkert. God. Vi har været en sort hoodie. og så har vi valgt en grå sweater og sorte bukser. Ved du, hvad jeg lavede i går, gubbe? Jeg syede tøj. Du skal ikke grine. Det første, jeg lavede, det er den her trøje, som jeg har lavet til sådan en undertrøje. Det er den der, vi fik, for det der gør ikke noget. Og så har han det der på ryggen. Gud, ej, vil du ikke også lave min? Vent lidt, jeg klipper den lige. Så har du lige med i lommen, for hvis det går helt galt. Du klipper min skæv. Ej, hvor stram, du forstår det ikke. Det første, Maja, du lige har valgt at style, det er den her grå sweatshirt. Og jeg har valgt den her, fordi... Ja, den er grå, og det er en sweatshirt. Så skal vi finde nogle bukser til. Jeg havde lidt tænkt at tage nogle kappebukser til sådan dem her. Men jeg føler bare, det kommer til at se lidt dumt ud. Fordi... Ja, men vi prøver det nu. Jeg tænker lidt, at jeg vil godt have en nederdel til. Altså, jeg har denne her kjole, hvor den her bare går... Okay, den er pænt gennemsigtig. Jeg har den her. Det er ret nice på en eller anden måde. Måske er det bare det, jeg skal gå med. Det tror jeg. Det er sådan bare ret basic. Måske jeg kunne tage en hvid indvælder, så der også kommer lidt hvidt i, selvom det bliver varmt. Ja, det her, det er det første. Jeg synes bare måske, det er sådan lidt kedeligt måske, eller et eller andet. Jeg prøver lidt andet. Altså, jeg ved ikke helt, hvad jeg synes, fordi jeg har lige prøvet at tage et billede på, men jeg skulle ikke lige finde ud af, at jeg aldrig... Ned af det her. Jeg forstår det ikke. Okay, jeg tror, det bliver det her, fordi jeg synes faktisk, at det er ret pænt. Det er ret basic, ikke? Men jeg kan ret godt lide det. Okay, jeg tænker, det er sådan, at vi kører, og så tager jeg bare nogle farvede sokker. Altså, de er lidt... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal vise det her. Men de er sådan lidt kortere, end jeg sådan lige husker. Men de sidder også lidt stramt. Jeg vil lidt ind og tage hævel i dem. De er lidt små. Ja, og så skal vi bare spille smykker. Jeg valgte at tage den her på, og jeg tror bare, det er de her skrider, vi går med. Så I kan lige få lov at se mit outfit. Tre her skrider, trøjerne og bukserne. Wow, og så tænker jeg at gå med de her sko. Så vi kan lige tage sko på. Men nu er det så blevet rykket. Fuck, jeg fik et chok. Nej, jeg fik et chok. This is my outfit, og så lige med... Det her, mine fødder er så virkelig store, og det er lidt irriterende. Hvad? Hvorfor sidder du og griner? Blå. Så jeans. Fuck, det er den, jeg lige har siddet og tænkt, at jeg ikke har. Hej. Og jeg ved ikke, hvad jeg gør med outfittet. Okay, jeg kan ikke få billedet af. Og nu bliver jeg irriteret. Ja. Jeg kunne måske godt finde på at tage denne her på. Og så kunne jeg måske godt tænke mig at tage den her på sådan indenunder. Og jeg har også den her, jeg selv har syet, som jeg synes altså er blevet sådan... Ej, jeg ved ikke, om den er så pæn, vel? Men... Nu er jeg vildt meget tvivl om, hvad jeg skal gøre. Fuck. Så den her gang skal vi style et par sorte jeans, og jeg har bare taget sorte jeans på. Tænker lidt at tage den her på til. Få den på, og det er ikke den, jeg skal på. Så lige nu er jeg lidt i tvivl, om jeg skal tage den her på. Med den der grå lynting ud over. Men jeg tror, det er det, jeg gør. Jeg har fået det på, og jeg tror, det er det, jeg kommer til at gå med. Okay, så den der hvide der, den... Nej, den gik bare ikke. Jeg har taget den her på, og så synes jeg, at det er ret pænt. Julie? Okay. I halskæde. Der tænker jeg... Jeg tænker bare, at jeg tager den her halskede på bare blive. Jeg ved ikke lige, hvad jeg ellers skal tage på. Hvad er det sidste, gubbe? Det er en sort hættetrøje. Super, vi skal bare i gang med sort hættetrøje. Man kunne også bruge den her som sådan
sådan en der over skuldrene. Kan man ikke godt det? Fordi jeg kan ikke lige komme på noget. Jo, det gør vi, og så finder jeg bare en trøje. Du er lige en, der ringede til mig. Så tager jeg de her jeans. Det kunne være ret fedt med den her. Okay, jeg tager den her på. Jeg har valgt altså den her gule t-shirt på. Og spin den her rundt. Og så fordi jeg har valgt at tage gule t-shirt på, tager jeg bare de samme sko på. Jeg har valgt at sætte den ned i mine bukser. Og nu skal jeg bare have den her på. Brug den til. Ej, det ser seriøst ikke særlig. Den er jo sådan kæmpe her. Okay, tag bare sådan der. På med skoene. Den her lille en. Ej, du bliver lige nødt til at snakke lidt højere, man kan ikke høre dig. Nå, okay. 3, 2, 1. Nu. Ja. Ej. Men fuck, kan du gøre det så pænt? Prøv at se min, det var sådan en klump, altså. Jeg tror på mig først. Hør nu efter! Hvorfor mine fingre er sådan helt rød? Okay, jeg kan slå dig lige nu. Prøv! Næste gang jeg ser dig, du får en ordentlig dusse. Men det gør du måske aldrig igen. Fordi du håber, at det er corona. Ej, hvor skal jeg så... Du lægger bare din iPad. Har I gjort? Vil du ikke lige tage et billede med din telefon? Og så send dig beskeder. Okay, den er ikke om at sende. Super. Nej. Ej. Ej, gud. Fuck det. Ej, er det virkelig rigtigt? Jeg skulle da. Du kan sgu da se noget af det. Jeg troede ikke, det var så slemt, dog du har jo smadret helt hul på det. Prøv at rappe det. Gør det sådan indad. Det er så, hvordan drengene her til sidst var. Hej alle sammen.